Hej og velkommen til Sikker Trafikants Køreskole. I dag kommer vi til at komme ind på vejskilte. Vi kommer ind på de 6 vigtigste i vejskilte, I kommer til at støde ind på nu, hvor vi snart skal ud og køre i trafikken. Der findes rigtig mange, som vi senere kommer ind på, men de her er de vigtigste. Det er vigtigt, at formål og læringsmål med undervisning er i dag, at I ved, hvad skiltene betyder, at I lærer at benytte jer af dem, og I kan genkende dem ude i trafikken. Fordi de er meget vigtige at kunne genkende og overholde, ellers kan det ende meget galt. Den første, jeg gerne vil komme ind på, det er stopskiltet. Det kan være opstillet alene eller med en undertavle, som i den her tilfælde. Undertavlen her er cyklister. Det betyder, at der kommer cyklister fra begge retninger. Stopskiltet er, at man skal stoppe helt op. Hjulene skal stå helt stille. Og når der ikke er noget færdsel i trafikken mere, så må man køre. Så man skal holde tilbage både for gående, cyklister og biler. Den næste, jeg gerne vil komme ind, det er påbudt kørselsretning, som kan være opstillet ved en lyskryds. Den viser, hvilken bane I skal køre på. I skal køre mod. Den kan være opstillet for eksempel ved en rundkørsel, at I skal køre højre om rundkørslen. Eller ved en lyskryds, hvis I kommer kørende ved en lyskryds og skal dreje til venstre, så viser den, hvor I skal placere jer hen, så I ikke kommer til at køre på den modsatte bane. Den tredje, jeg vil komme ind på, det er advarselstavlen. Den kan være opstillet alene, eller sammen med en undertavle, eller hvor selve trekantstavlen har en symbol indeni. Det kan fx være sådan noget som, at der er bom på vejen, cyklister, børn eller dyr eller glat vognbane. Så den advarer jeg om, at der er noget farligt ude på vejen, I skal være særlig opmærksom på. Den fjerde, jeg vil komme ind på, det er hastighedsskilte, som kan være røde eller blå. Den røde er maks hastighed. Man må ikke køre mere end, hvad den røde viser. Den blå er anbefalet hastighed. Den anbefalede kommer vi til at se nu, når vi snart skal køre ud på motorvejen. Fordi de typisk er opstillet, når man kører på motorvejen og skal ud ved rundkørslen, ved svingen, når man skal ud af svingen, så er de altid opstillet, hvor de maks anbefaler, at man svinger med 40 km i timen. Og ikke med 110, som man har kørt på motorvejen. Og den røde, som I nok ved, det er maks 50 ude i byen. Og 110 på motorvejen. Den fjerde, jeg vil komme ind på, det er prioriteringsskiltet. Den er typisk ved villavej, hvor at den hjælper folk. Den hjælper med, at man ved, hvem der skal holde tilbage for hvem. I skal forestille jer, I er den hvide, så I har kørselsret. Den røde skal holde tilbage for jer. Og hvis det havde været omvendt, så er det, hvis den røde var her, så er det jer, der skulle holde tilbage for den hvide. Den hjælper med, at man ikke kommer til at køre ind i hinanden, eller stå mod hinanden, og ikke kunne finde ud af, hvem der skal holde tilbage for hvem. Den næste, det er farlig vejkryds. I skal forestille jer, at I er den brede, og at der er biler, der kommer fra jeres højre. Men de har dårligt syn ud til vejen, hvor I kører. Så I skal være særlig opmærksom på dem, at de har dårligt syn. Så det kan være, at de bare kører ind. Det kan være, at der er en nervøs en, der kører meget langsomt. Så I skal være særlig opmærksom på dem. Sæt farten ned, hold øje, så I ikke kommer til at køre ind i dem. Eller at de kører ind i jer. Den næste, det er indkørsel forbudt. Den kan være opstillet mange steder ude på vejen. Det betyder, at biler, cykler eller motorcykler, i den her tilfælde er det kun biler og motorcykler, der ikke må køre ind i den vej. Som sagt, nogle gange kan det være cykler, der heller ikke må køre derind. Den sidste, jeg gerne vil komme ind på, det er vognbaneskift og sammenfletning. Sammenfletning betyder, at vejen fletter ind i en. Den har været 2, nu bliver det til 1. I skal hjælpe dem fra den her vej til at kunne flette sikkert ind i den bane, I kører i. Så enten sætter I farten ned, eller sætter farten ned. Så I kommer til at stå mod hinanden. Og vognbaneskift, I har ubetinget vigepligt. I skal være sikre på, at der ikke er nogen på den anden bane, før I skifter vognbane.
Og husk at blink, det er meget vigtigt, fordi så ved folk, at I gerne vil flytte ind, eller I gerne vil skifte vognbane. Så det var dagens undervisning. Tak.